plads til Ryan White. Det skal man ikke. Ryan White, pull-up træer. Ja, første halvleg. Måske en hurtig afslutning. Ja, pull-up træer der for Ryan White. Tilbage på et 12-points-forspring, 85-73. Ryan White. Og det samme kan man sige om ham, 2 point. Ja, lad os se om Ryan White han kan tage til kurven og... Burde have noget hurtighed på Joe Harris her. Kommer Chris Christoffersen. 2 points forspring nu til Wolfpack. Han kommer noget af en opgave her. Chris Christoffersen over for Ryan White.